Hvordan er det at gå på gymnasiet her i Høng? Det er sjovt. Det er hyggeligt. Det er en skole med få elever, og det gør så, at vi har et sammenhold, som jeg ikke tror, man har mange andre steder, fordi man kender hinanden på nogle andre måder. Og det, at der også er en kostafdeling, gør, at vi kommer tæt på hinanden rigtig hurtigt. Og det tror jeg ikke, man vil gøre på en stor skole. Hvordan er det at bo på skolen? Det er nogle gange lidt hårdt, men også smadret hyggeligt. Altså vi har det der med, at man hele tiden er her, og man ikke kan komme væk, kan godt være lidt frustrerende en gang imellem. Men vi har jo vores eget værelse. Vi kan gå ind, og så kan vi smække døren, og så kan vi låse den, og så kan vi sidde der og være os selv. Det var bare ikke så længe. Eller jeg er ikke så god til at sætte mig ind og sidde på mit værelse og være mig selv. Fordi jeg kommer til at savne det der med at være sammen med nogle andre mennesker, så altså, jeg bruger det måske ikke så meget. Som... Men man er sammen på godt og ondt? Ja, det er man. Og det er ikke kun godt, og det er ikke kun rart. Men man er rimelig tolerant over for de mennesker, man måske ikke bryder sig så meget om. Fordi man ved, at man skal altså bo sammen med dem, og spise sammen med dem, og være sammen med dem. Men altså, så behøver man jo bare ikke at snakke med dem. Får man et andet fællesskab, når man bor sammen? Ja, det tror jeg. Det tror jeg, man gør, fordi der er nogle få af dem, du bor sammen med, som du virkelig knytter dig tæt til, og man bruger det jo som en slags familie, og måden vi bor på, altså vi bor jo ikke bare på lange gange, vi bor i små huse, små kollegier, hvor der bor sådan en 6-7 mennesker sammen, ikke? Og det bliver jo sådan en lille familieerstatning, som man har der. Hvordan er uddannelsen på Høng Gymnasium? Jeg tror, den er lidt ligesom alle andre gymnasier, bortset fra, at vi er så få, ikke? Så vi er i alt 20 3.G'ere, der skal vælges ud på nogle valgfagshold. Det gør så, at det ikke er alle fag, der bliver oprettet, og det kan give nogle problemer. Men de hold, der så er der, det er med få elever, ikke? Og så får du en faglig, utrolig høj kvalificeret undervisning, fordi der er så meget tid til den enkelte elev. Og du kan også, lærerne, de er sådan lidt mere large med hvis du har en periode, hvor det ikke kører for dig overhovedet fagligt, og du ikke har styr på noget som helst. Og så kan man godt gå hen og sige til sine lærer, fordi de kender en så godt, at prøv at høre, men jeg lover, at der, så starter jeg, og så kan man så ligesom, man får mange chancer. I har for eksempel lektiecaféer, hvor I hjælper hinanden. Hvad går det ud på? Jamen, der er nogle planlagte lektiecaféer, hvor det er lærerne, der holder i nogle bestemte fag, og så kommer alle fra forskellige klasser. Men så er der også mange gange, hvor vi sidder, og det er så primært kostelever, og så kommer der nogle af dageleverne, som ved, at kosteleverne sidder der, hvor vi sidder på tværs af forskellige klassetrin og laver nogle lektier sammen, og så, hvis der er nogen, der ikke kan finde ud af noget, så kan de så råbe lidt op, og så kan de håbe på, at der er nogle andre, der kan hjælpe dem. Når I skal have et rigtig sjovt lørdag aften, tager I så afsted til en anden by, eller bliver I på skolen? Altså for det meste, så bliver vi faktisk på skolen. Så sidder vi på forskellige kostværelser, og så kommer nogle af dageleverne, og så holder vi nogle fester. Men ellers så tager vi til byen i Slagelse. Sådan. Men det meste af tiden, så bliver I bare der. Er det fordi, I har det sjovt nok der, hvor I er? Det tror jeg. Mange gange så starter vi med at planlægge en helt stor bytur, og så ender vi med at sidde på et eller andet værelse, og så er det der med at kunne gå til fest på 20 forskellige værelser, ikke? Det er lidt som at gå til fest 20 forskellige steder, og alligevel så har man 30 meter hjem, når man skal i seng. Det kan altså godt tiltale mig, når jeg sådan er fuld og har haft det sjovt. Jeg er blevet lidt træt.